Vores magtfulde historiske person er Walter Elias Disney, eller bedre kendt som Walt Disney. Disney er kendt for at have skabt nogle af de mest ikoniske tegnefilmsfigurer, og er manden bag et af verdens mest magtfulde firmaer. Det firma, som vi alle kender, er Walt Disney Company, som oftest bare bliver forkortet til Disney. Disney er bedst kendt for deres mange tegnefilm og tegneserier, heriblandt Lion King, Pocahontas og Peter Pan. Walt Disney ses i dag som en af fortidens mest ambitiøse mennesker, der med hårdt arbejde og utallige mislykkede forsøg har formået at opbygge et underholdningsimperium. Walt Disney står meget optimistisk på teknologiens udvikling og betragter den som et nyt eventyr med grænseløse muligheder. Og da han kort efter 1. verdenskrig nedsatte sig som tegnefilmproducent, styrede han tidligt mod toppen. Han betragtes som en kunstner, der satte blod, sved og tårer i hans arbejde. Disney, eller Walt Disney Studios, er et amerikansk medieselskab, der er kendt for deres tegnefilm såsom Askepot og Peter Pan. De er det 53. største firma i hele verden og er begyndt at producere mange film. Peter Pan er, og vil nok altid være, en af Disneys mest ikoniske tegnefilm. Den er fra den 26. december 1953 og er kendt verden over. Walt Disney var en mand med mange store mål, og er blandt dem hans største, hvilket var at nå ud til så mange som muligt i verden. Til det mål må man sige lykkedes for ham, da næsten alle verden over kender til Disney eller har set en af deres mange film. I dag er Disney et af de mest udbredte firmaer grundet deres taktiske markedsføring og handelsaftaler. Deres stigende popularitet gennem årene har ført til en høj økonomisk vækst, som har gjort dem i stand til at opkøbe andre enorme firmaer og brands, såsom Pixar, Marvel og Lucasfilm. Dette har udbredt Disney mere end nogensinde før og har givet dem utrolig meget magt, da de næsten kontrollerer alt inden for tegnefilm osv. De har lige lanceret deres egen streamingtjeneste og er blevet en kæmpe konkurrent for virksomheder som Netflix. Det udbredte brand har givet dem økonomisk magt, altså hård magt, og deres kendte film er blevet en del af nogle kulturer, hvilket går ind under blodmagt. Løvernes Konge er en af Disneys mest populære film nogensinde. Det er en gammel klassiker, der her for nyligt har fået lavet den nye indspilling. Den der vandt en pris for den gode grafiske design. Disney blev etableret den 16. oktober 1923. Det vil sige, at allerede som 21-årig havde Walt Disney etableret det, vi i dag kender som Walt Disney Company. Som person havde han selvfølgelig ekstremt meget indflydelse og magt i 1920'erne og derover. Disney er vokset mere og mere og begyndt at producere flere film gennem årenes løb. Det vil altså sige, at Walt Disney næsten har været utrolig populær blandt børn, unge og voksne i næsten 100 år. Disney blev magtfulde, fordi de kom ud af skyggerne. Det startede som et animationsstudie og blev en af de seks store filmproduktioner og distributionsvirksomheder i verden lige nu. Disney er meget populær i børnenes verden, men er i de seneste år udviklet sig til et firma, som har mange aldersgrupper under deres bælte. Star Wars er et eksempel på en filmserie, som alle aldersgrupper kan interessere sig for. Pocahontas er endnu en ikonisk Disney-film, der havde sit gennembrud i 1995, da den udkom. Disney havde allerede på det tidspunkt en kæmpe fanbase, så den hurtigt stigende popularitet var ikke en overraskelse. If you kill him, you'll have to kill me too. Daughter, stand back. I won't. I love him, father. Disney brugte deres magt på mange forskellige måder. Først og fremmest hjalp Walt Disney gennem firmaet Disney, altså i den forstand, at det skulle påvirke børn og andre på en positiv måde.
Det er selvfølgelig en psykologisk effekt, men ikke kun psykologisk hjalp han. Han hjalp også med materialistiske goder. Han har for eksempel doneret ekstreme beløb til UNICEF, men også hans arv, altså hans firma Disney, har alene i år 2016 doneret 400 millioner kroner til non-profit organisationer. Der er mange forskellige grunde til, at Disney som firma er blevet magtfulde. Disney har med en masse film, tegneserier og taktisk opkøb af andre konkurrenter opbygget et imperium, der har en samlet BNP højere end lande, såsom Luxembourg. Disney har også hjulpet mange mennesker igennem hårde tider, ved f.eks. at få dem til at grine igennem deres humoristiske film. Men som sagt har de også givet enorme donationer til velgørenhed og meget mere. Hvis man kigger på statistikker, kan man se, at Disneys BNP, popularitet, er steget markant. Det store spørgsmål lige for tiden er, om Disney er blevet for magtfulde. Mange eksperter siger, at i de kommende årtier kommer næsten alt inden for underholdningsbranchen til at være ejet af Disney. De tre film med den højeste fortjeneste i 2018 var alle film lavet af Disney. Hvis man så kigger på top 22 film i fortjeneste i alle år, ser man, at Disney ejer 16 ud af de 22 film. De fleste af filmene har Disney selv lavet, men der er et par stykker af dem, som Disney har fået ejerskab til senere hen. For eksempel med Avatar, der var lavet Century Fox, der så senere hen blev købt af Disney i deres hidtil største handel på hele 500 milliarder kroner. Hitler var stor fan af Disney og deres tegnefilm. Da Walt Disney i 1942, altså under 2. verdenskrig, fandt ud af dette, valgte han at lave en Anders And-film, der foregik i Nazi-Tyskland. Tegnefilm gjorde direkte grin med nazismen og Hitler ham selv. Grunden til, at de gjorde dette, var selvfølgelig for at tage afstand fra Hitler, nu var Disney et amerikansk baseret firma. Tegnefilm var en del af amerikansk propaganda, og er sidenhen blevet taget ned af Disney. Heldigvis ved Disney ikke, at jeg nu vil vise et kort klip af den nu forbudte Anders And.